Vi har en trekant A, B og C, og vi skal finde vores A, eller vinkel A. Og ved at gøre det, så gør vi brug af vores sinusrelationer, hvor vi kender to sider af en vinkel. Og så gør vi brug af den her sinusformel, hvor at vi indsætter vores variabler. Og vores lille A, det er 5. Og vores lille B er 7. Og så kender vi, så er vinklen, eller trekanten, 90 grader, så den indsætter vi i vores store B. Og så ved hjælp, så skal vi finde vinklen, og ved hjælp af det, så bruger vi GeoGebra. Og for beregning i GeoGebra, så skriver vi den op som følgende. Så skal vi beregne i GeoGebra, så skriver vi sådan her. Så kommer vi op i kassevinduet, og så skriver vi A i sin, fordi vi har en vinkel, vi skal beregne, så den hedder 5 gange sinus til 90 grader divideret med 7. Så skal vi så lukke den, så skal vi så huske det her, og så får vi så et vinkel, som hedder 45,6 grader. Altså har vi fået vores vinkel A til at være 45,6 grader.